Så er vi tilbage. Og det er stadigvæk ikke sjovt. Og jeg har det stadigvæk. Det er så sjovt, som jeg har haft det hele weekenden. Han er så sjov. Han er en rigtig dødbider. Du får mig ikke til en skid, det gør jeg jo. Ej, lad være med. Du skal ikke filme en skatte i, så gå væk med den der. Nu skal man se, hvor klog han er. Ja, det hedder skaldet. Nej, det hedder visdom. Tror jeg nok. Jeg tænder på visdom. Okay. Og så er jeg jo ekstremt skaldet, jo. Ja. Ej, hvor har jeg det sjovt. Hvad skal vi lave? Så. En lørdag aften. Ej, du har taget et bid af æblet. Ja. Nej, klokken 11:30. Så må du længere ned ad bakken nu. Det er over sendetid. Ja. Du må længere ned ad bakken med den. Ja. Det er faktisk ret smart, jo længere du kommer ned ad bakken. Ja. Jo tættere kommer du på en time tidligere. På hvad? Jamen altså, i forhold til tidszonen, ikke? Så hvis du løber hurtigt nok, så kan du faktisk hente en time i morgen. Ja, det har jeg faktisk tænkt på. Det er derfor, jeg altid er så forvirret om morgenen. Jeg prøver virkelig, men jeg kommer altid for sent alligevel. Jeg må have løbet den forkerte vej. Nej, hvor jeg keder mig. Det gør jeg også. Skal vi elske? Ej, jeg sagde, at vi skulle lave noget sjovt. Nå. Det er jo nogle brud imens.